Man kan se, hvordan udtrykkene i folks ansigter er anderledes end derhjemme. Eller det bilder man sig i hvert fald ind. Det er ikke sikkert, at de overhovedet er anderledes inde bag et ukendt yder, men spørgsmålet er, om man er i stand til at finde den ven, der gemmer sig derinde. Med en rygsæk fuld af frygt kan det være svært, men alligevel hersker en udbredt opfattelse, at det er nemt, og alle bør gøre det. Rejs. Har ordet overhovedet den samme betydning, som det tidligere har haft, eller det kostbare begreb allerede helt udslugt efter at have været gennemprøvet sønder og sammen i statusopdateringer på Facebook, der stolt proklamerer analogien at rejse er at leve? Det er som skønheden er uddyret. Et kærlighedsforhold indgået bævende, som i sidste ende har en lykkelig slutning, der bliver kvitteret med et Instagram-billede. Hvornår blev det således? Hvornår mistede rejsen sin kant? Hvornår blev Simon Spies idealer mere reglen end undtagelsen, fordi der gerne vil have slebet sindet ved at bevæge sig ud i ukendt terræn? De obligatoriske 3 måneders rejser til enten et sted langt væk, eller også et sted rigtig langt væk, kunne lige så vel have været et 3 måneders kursus i jazzballet i det lokale fælleshus. Rejsen er i dag en kastreret udgave af, hvilket ustyrligt fabeldyr det tidligere har været, og den sådan også bliver stolt serveret på den nye kort, hvor man altid ved, hvad man får. Det er muligt at tage et stykke autenticitet med hjem, når man lige ført løse bukser for et fremmed land, viser, hvordan en anden rejsende flettede dreadlocks med sin baretær, mens dunsten af 10 kroners fed indlucerer sig i hjernesætterne. Midt i rusen bør spørgsmålet runge, om det ikke bør være anderledes. Hvorfor jeg rejser i dag som ny med en flyvetur i en CV-boble, hvor man betragter alting fra indersiden af en linse, der giver virkeligheden et tilpas lyserødt skær, til man føler sig tilpas. Frygten bliver tillagt for stor objektiv værdi, og er derfor med til at destruere de virkelighedsnære, som bør være afgørende for, at rejsen kan rive en sjæl rundt i en hasarderet og vågemodig tur gennem et risikabelt og dannende terræn, der giver flotte ar på sjælen. Jo flere ar, jo bedre. Tilbage bør ikke kun være billeder, man har taget sig selv naturligt hoppe på en strand eller filosoferende på en bakketop, men i højere grad en mere tillidsfuld tilgang til det fremmede og det fjerne. Og de venner, man endnu ikke har fået sig.